tror du på? Jamen, nu spiser vi det brød her nu. Jeg er ikke fint. Ja, du må også gerne grine, Marie. Kommer der blade? Ja, fordi så gør det ondt på mig. Gør det ondt? Er de så hårde, de blade, synes du? Ja. Jeg tabte dine sko. Kan du med ud af dig? Vil du med ud af bade? Ja, nu er det krokodillen der. En kæmpe fisk. Det er godt, man ikke.
Gør du det? Kan du godt se den? Og den der, og så den der, og den der, og den der, og den der også. Jeg har også det. Jeg har også det. Jeg har hørt, du sagde poser, og jeg tænkte, det er en klog for kopperen. Okay, er I klar? Ja! Nej! Strik i vandet, det er dejligt. Ja. Varmt, Marie. Strik i vandet. Marie, kom op. Åh, det er så dejligt. Hold godt fast i mig, så kommer jeg ikke med. Ja, Katrine, nu er det din tur. Og da kongen havde høje tanker om ham på grund af ærehønsene, som han jo troede kom fra det grev Karabas, bad han om at sætte sig op i karetten. Og det havde prinsessen ikke noget imod, for greven var ung og smuk. Må vi ikke sidde her, når vi skal køre ind på færgen? Er I tosset, mand? Må vi ikke? De bliver taget af politiet. De kommer ikke med ind, så. Så rejser vi et andet sted hen, i stedet for jer. Nå, hvor skal I hen? Det ved vi ikke helt endnu. Hvor vil du gerne hen, hvis du skulle bestemme? Ej, jeg tror godt, jeg vil blive her. Alle dem, der har fødselsdag i morgen, de skal have buksevand. Nej, vel ikke. Buksevand? Ej, vi smider hende helt ud, gør vi? Jo! Oh. Jo, det er meget sjovt. Nej! Okay, jeg kan ikke få hovedet. På tre. Ja. En. To. I tre. Ja. Yeah.